Ja, Lukas, hvad med dig? Peter. Peter? Hvorfor? Fordi han gør det godt hver dag. Han går på arbejde så godt. Okay. Det er også godt. Altså, det er ikke så godt, og det er jeg ikke helt enig i. Ja. Hvad vil inspirere dig? I mit arbejde, Ja? så er det nok dig og Maria og hverdag. Okay, hvorfor? Fordi at I gør det så godt, at det ikke får det. Men du ved, I viser, hvordan man gør det. Ja. Og jeg har faktisk prøvet at bruge det samme metode, som at være brugt i Red Barn. Ja. Og det virkede? Ja. Alberte, nu inspirerer du mig også. Jamen, altså, det er på arbejde. Ja. Så er der selvfølgelig alle andre gode ting. Helt klart, jeg er enig. Okay, nu går det sidste spørgsmål. Jeg håber, jeg skal nok love med at gøre det her kort med det. Hvem motiverer dig så? Hvem motiverer dig? Ikke hvad, men hvem motiverer dig? Lukas? Min kollega. Kollegaer? Han er godt her. Ja. Okay, så du bliver motiveret at kigge på dig, hvad er det? Ikke jeg kigge på ham, men hans resultater. Ja, okay. Nick, hvem motiverer dig? Det gør min coach. Det gør Maria. Okay. Ja. Ej, hvor er du fedtere, mand. Ja, hvem motiverer dig? Det gør jeg selv. Det gør du selv? Helt klart. Det er en kæmpe forskel, at man kan være selvmotiverende, eller man kan have store batterier nok til at motivere andre. Helt klart. Er det kun personer, der skal være Ja, hvem motiverer dig? Fordi hvad, det kunne være sådan noget, okay, hey, jeg er lige sådan en tegnefilm, det motiverer mig rigtig meget. Ja, det er jo for lige her. Ja, okay. Nu er jeg interesseret, hvad motiverer dig? Jeg har en kammerat, der motiverer og inspirerer mig rigtig meget. Ja. Og så også jer, der når langt med virksomheden. Kan I mærke det? Det er dybt, det. Alright. Når vi taler omkring vores virksomhed, så er der nogle forskellige ting, som jeg gerne vil have, at man tager med i betragtning. Fordi at det er en virksomhed, der giver rigtig meget, men der er nogle personer, der rigtig står ud, når man taler omkring selve virksomheden. Der er personer, der har en rigtig stor vilje. Der er personer, der arbejder rigtig hårdt. Jeg tror, jeg vil ikke genkende til det her. Der er nogle personer, der er meget, meget vedholdende. Altså det kræver vedholdenhed og nå rigtig langt. Der er nogle personer, som er meget, meget systematiske. Det vil sige, de arbejder på daglig basis med at være systematiske. De arbejder på daglig basis med at være proaktive. De arbejder på daglig basis med at have et kæmpe overblik. Og så er der nogle personer, der udvikler sig hurtigere end andre. Om ikke andet, så arbejder de hårdt nok til at udvikle sig med den rette pace, det tager. Blandt andet, hvis man taler omkring vores sales officer eller talent development officer Melvin, så tog han 8 måneder om at nå til management. For mig selv, der ramte jeg kvarteret efter 3 måneder, men jeg blev frem efter 6. Peter, hvor lang tid tog du? 4. Så det er meget forskelligt i forhold til det her med management også, om man har lyst til det. Altså man har lyst til det der ekstra ansvar, og man har lyst til at være systematisk, og man har tænkt sig at tage udviklingen med, og man har tænkt sig at lægge en ekstra indsats i det. Men der er faktisk nogle personer i vores region, der gør det her. På daglig basis er med til at motivere, er med til at inspirere, er med til at udvikle, er med til at inspirere. Der er nu gået hen og blevet til nogle rigtig stærke ledere. Og derfor er det mig en kæmpe fornøjelse at sige, at vi i dag får frem Oliver og Maria til dem i de 3. Vi skal lige bruge et lille kort råd her. Så mens Sara hun ikke kommer ind til poser af godt at sige, så vil jeg høre Oliver. Du vil gerne træde herind. Lad os lige give Oliver en stor hånd. Mens du får den her, Oliver, så skal det her være et bevis på, at din ledelse det er ikke taget udgangspunkt i dine følelser. Det vildeste er det, dem han bruger normalt op. Okay. En anden ting det er, at jeg vil godt tænke mig at høre, vil du gerne bruge din forfremmelse til? Jeg vil bruge min forfremmelse til at arbejde sammen med dig og Peter omkring og